Jeg er for sikker, at det er om at fiske. Kan du spise af fisken? Ja. Hvis jeg mister den lidt i vandet. Nu må jeg dræbe den. Så biter den hardt i hovedet. Biter den hardt i hovedet, du. Ja, biter den hardt. Biter den hardt. Ja, tann. Tann i hovedet. Tann i hovedet. Biter den i hovedet. Hardt og galt. Og tygge han godt for å svele han, sånn. Nei, ramler hovedet av. Ja, bare kom her. Må få den nye.